Hej sammen, så er jeg tilbage med en ny video, og i dag vil jeg vise, hvordan man snyder i Shadow Fighter 2. Først skal jeg ind og spille selvfølgelig det spil. Og ja. Så kommer vi sådan her. Så skal vi lige hurtigt lave deres halløj her. Så klikker jeg bare på her zoom-knap og lukker alle apps, jeg har i baggrunden. Så lader vi den lige være. Så tager I, går I ned i hjemmesiden her, tager I, klikker på den der og holder shift nede, og så tager I og markerer lige at klikker download og hent som zip. Når jeg henter den, det tager få sekunder, så klikker I her og dobbeltklikker på den. For den her mappe, hvor der ligger så de her to filer. Så lader vi den ligge sådan, så åbner jeg iFrontbox. User Applications. Og så hen i Shadow Fighter 2 Documents Assets, og så copy-paste bare dem her herovre. Bum. Det tror jeg sgu er det. Lad os se. Og som I kan se nu, OK. Som I kan se, så har I masser af mønter og masser af noget sol eller hvad nu er, og fuld energi og level, så selvfølgelig bare level 2. Så håber I kunne lide den her guide. Husk at like og subscribe, og ja, så følg med. Der kommer en masse nye kanaler nu her, så jeg mener ikke kanaler, en masse nye videoer. Og jeg har også lavet en ny kanal, som også vil blive nede i beskrivelsen, som jeg synes, I kunne tjekke ud. Der kommer til at være unboxing videos på, og hvor jeg, så hver gang jeg får en ny ting, også som jeg ikke har fået med sponsor på, hvis jeg køber noget, så laver jeg en unboxing video, så kan I se hvad det er, og sådan, får en gang med det for mig. Ja, så kan I også lige se det, så det kommer også hernede i beskrivelsen. Tjek det ud, vi ses. Hej.